Haze hjælper dig med at finde og sammenligne de bedste løsninger på dine faste udgifter. Og det er både nemt, hurtigt og enkelt. Få adgang til de bedste løsninger og tilbud på mobiltelefoni, bredbånd, kabel-tv og meget mere af alt det, du gerne vil spare penge på. Udfyld skemaet. Det er nemt, hurtigt og enkelt. Og skriv dit navn og din mail og send afsted. Så modtager du lynhurtigt svar med stærke bud fra vores samarbejdspartnere. Klik ud for dem, du gerne vil høre mere fra. Så kontakter de dig. Og du kan se frem til at spare penge på faste udgifter som mobiltelefoni, forsikringer, kabel-tv og meget mere. Lad Haze hjælpe dig med at finde og sammenligne de bedste løsninger på dine faste udgifter. We are here to help.